Hej, jeg hedder Søren, og jeg arbejder i procesindustri, hvor jeg har fornøjelsen at prøve at fremme vores arbejde inden for bæredygtighed og specielt vores kompetencer inden for vand. Jeg er i det her, fordi jeg ønsker at gøre en forskel. Og jeg ved, at hvis den eneste måde, jeg kan gøre en forskel på, som virkelig kommer ud og rammer, det er ved at arbejde sammen med andre mennesker. Og det er en af de opgaver, jeg ser, at jeg har i bæredygtighed inden for procesindustri, det er at sørge for, at I, alle mine kollegaer, I kommer til at arbejde med bæredygtighed på en rigtig god måde, der giver stor værdi på kunderne. I den sammenhæng, der er jeg så kommet med i vores bæredygtighedsnetværk, hvor jeg har mulighed for at kunne trække på en helt masse ekspertiser. Således kom til mig, så skulle jeg prøve at hjælpe jer med at finde, hvad er det for nogle ekspertiser, vi har i huset Nias, for vi har rigtig mange ekspertiser. Så tak for det.